Vi snakker om afhængighed i dag, og der var nogen, der hørte i radioen i morges noget om afhængighed af tramadol, som er et slags morfinpræparat, hvor fabrikanten har fortalt, at det var skam ikke noget problem. Der kommer en udsendelse, hvis nok på DR2 i aften, om tramadol kl. 20.45, som jeg tror bliver spændende at se. En anden form for afhængighed og fornægtelse af, at det er et problem. Og så er der mindst én politiker her i lokalet, der har bedt mig spørge, om der er andre politikere, for så vil hun gerne vide det. Så det må I gerne sige til mig, hvis der er andre politikere, fordi der er politikere, der arbejder seriøst med forslag om at ændre psykiatrien ganske meget. Der vil jeg så også lige fortælle jer, at Danmarks Radio arbejder på en dokumentarserie. Det er foreløbig planlagt til at være 12 programmer om psykiatrien, 4 om dødsfald i psykiatrien, 4 om børn og 4 om tvangsbehandling. Og det bliver nok også nødvendigt med et 13. og et 14. program med, hvad gør vi så i stedet for? Og disse udsendelser bliver meget, meget spændende og vil rejse politiske krav om større forandringer i psykiatrien. Så vi er på rette vej. Der er også nogle biograffilm på vej af 2 danske filminstruktører. Så det var lige lidt en indledende kommentar. Jeg er specialist i intern medicin og direktør for det nordiske Cochrane Center og professor på universitetet. Så nogle ophørssymptomer, som vi hellere vil kalde abstinenssymptomer, de kan være værre end noget, patienten nogensinde har oplevet, før patienten blev syg. Det kan være komplet nye symptomer, der aldrig har eksisteret før, og det klassikeren, det er elektriske stød igennem hovedet efter benzodiazepiner og antidepressive. Og det kan sågar også, som flere har fortalt, være den samme lidelse, som man faktisk oprindeligt fik behandlingen for, og det har læger meget, meget vanskeligt ved at forholde sig til. Og når man så trapper for hurtigt ud, hvad der står i de officielle guidelines i Danmark, og patienterne bliver dårlige, så hedder det så typisk, at du er jo stadig syg og skal bare fortsætte. Så det er en stor tragedie, som har været en af grundene til, at jeg har ville afholde det her kursus. At lægerne ikke ved nok om, hvad de har med at gøre. Og så er symptomerne ofte de samme for meget vidt forskellige stoffer. Der er mange stoffer, der kan give eufori og mani som udtrapningssymptom. Og derfor det abstinensskema, vi har lavet, det er generelt. Det kan man bruge uanset, hvad det er for en slags psykofarmaka, der er med i billedet. Og så er der nogle rubrikker, hvor man selv kan skrive nogle mærkelige symptomer, man har oplevet under udtrapningen. Og så vil jeg godt omtale en af de aller værste, nemlig akatisi. Det er græsk og betyder, at jeg kan ikke sidde stille. Folk bliver meget, meget urolige i den tilstand og beskriver det som om, at de har lyst til at springe ud af deres egen krop. Det kan man jo ikke, men de kan slet ikke være i deres egen krop. Og man kan også have akatisi uden at føle trang til at fare omkring i lokalet. Man kan sidde stille og lide af akatisi, den der helt forfærdelige fornemmelse. Og den disponerer til selvmord og vold og i værste fald mord. Det må jeg sige meget klart. Det er en bivirkning, der kan opstå under udtrapning, men det er også en bivirkning, der kan opstå under igangværende behandling. Og igen det her med, at man ofte forveksler bivirkninger med sygdommen. Det har vi allerede været inde på, at mange psykofarmaka, de fører jo til nye diagnoser. Det er blevet nævnt, at adskillige psykofarmaka kan give eufori eller mani, og så pludselig så er man sat på lithium eller et neuroleptikum og så videre. Andre psykofarmaka kan give depression, og så kommer man på et antidepressivt lægemiddel.
Og nogen giver bevægelsesforstyrrelser, der kan ligne Parkinson, så kommer man på et Parkinson-middel. Så det er ofte en ond cirkel, man kommer ind i, hvis man bliver fanget i psykiatrien. Jeg udtrykker det nogle gange på den måde, at det er psykiatriens fluepapir. At jo mere fluen basker med vingerne, jo mere fast sidder den på fluepapiret. Og det er ikke nogen helt gal sammenligning. Patienterne lærer jo lige frem, at der er visse ting, de helst ikke skal sige noget om, for så bliver det tolket som sygdomssymptomer, og så risikerer de at få endnu et lægemiddel. Og sådan kan man få flere og flere diagnoser og flere lægemidler, og som det også er sagt tidligere, så kan patienten slet ikke huske, hvordan det var, før man startede med det første lægemiddel, og behandlerne kan heller ikke. Her er en enkelt videnskabelig undersøgelse, som jeg er nødt til at vise jer, fordi den er meget, meget vigtig. Man tog nogle patienter med depression, der var gået over, altså remitteret depression. Patienterne havde det godt, og havde haft det godt i 4-24 måneder, og de fik stadigvæk antidepressive lægemidler. Så indførte man en periode på 5-8 dage, hvor de fik placebo i stedet for deres antidepressive lægemiddel. Og de vidste selvfølgelig ikke, hvornår det var. Og så havde man et spørgeskema, hvor man spurgte dem omhyggeligt ud om alle mulige symptomer. Og det her er resultaterne. Studiet var støttet af Eli Lilly, som har fluoxetin, der også hedder Prozac eller Fontex i Danmark. De var stærkt interesserede i at lave undersøgelsen, fordi fluoxetin har en lang halveringstid. Så det vil sige, at når man pludselig ikke får lægemidlet, så får man færre abstinenssymptomer end med lægemidler med kort halveringstid, fordi det bliver jo længere i kroppen. Der er en metabolit, som har en halveringstid på 2 uger på Fontex. Og hvad så man så, når man sammenlignede med 2 præparater med kort halveringstid? Hvad I så kan se er, at forværret humør, det galt hen over dem alle sammen, irritabilitet, 1/3 på dem med kort halveringstid, agitation, altså man sådan er urolig og ophidset måske, 1/3, en øgning på Hamilton-depressionsscoren på mindst 8, det var 1/3. Og nu skal I vide, at hvis man går fra at være let deprimeret til at være svært deprimeret, det kan være en Hamilton-ændring på 8. Så det er altså en ændring, der kan have betydning. Og stige med mindst 8. Så sådan set kunne vi godt sige, at 1/3 af patienterne gik hen og blev deprimeret i løbet af en abstinensfase, der varede 5-8 dage. Hvor mange ville nu være blevet deprimeret, hvis de overhovedet ikke havde været på nogen lægemidler og havde haft det godt i 4-24 måneder? Meget, meget få. Lad os sige 1 eller 2 ud af 100, noget i den retning. Her er der altså 1/3. Det fortæller i hvert fald, at det her er ikke en ægte depression. Det er en abstinensdepression. Det er et udtryk, jeg har fundet på. Jeg har ikke set det beskrevet nogen steder. Men jeg kalder det en abstinensdepression, for det er ikke nogen ægte depression. Okay? Og hvordan skelner man imellem en abstinensdepression og en ægte depression? Jo, det kan man gøre ved at give fuld dosis. Så vil man i reglen få det fint i løbet af få timer. Det er ligesom at give en alkoholiker, der ikke har mere vodka, en flaske vodka. En alkoholiker med voldsomme abstinenser, så går det fint i løbet af nogle timer. Det er det samme. Det er en abstinensdepression. Sådan kan man stille diagnosen. Men desværre er det ikke det, der sker i praksis. Det bliver næsten altid tolket som om, at nu er du syg igen. Desværre. Og sådan går det til, at folk kommer på livslang antidepressiv behandling. Hvordan skal man så trappe lægemidler ud? Det er ofte bedst at starte med det, man senest har fået. Blandt andet fordi, så har man jo ikke haft det i så lang tid, så er det nemmere at trappe det ud. Og neuroleptika og lithium er det en god idé at starte med først, fordi de er meget skadelige. Og sovemidler anbefaler man generelt, at man slutter med, efter man er sluppet af med de andre. Og det har Peter Bragin skrevet om i en bog, der hedder Psychiatric Drug Withdrawal.
Den er blevet oversat til svensk og udkommer i Sverige her i efteråret. Han er psykiater i New York State. Han er 80 år, har altid været praktiserende psykiater. Han bruger aldrig psykofarmaka. Stort set aldrig. Til nød, hvis nogen får voldsomme abstinenser under en udtrapning i en meget kort periode. Han bruger heller ikke psykofarmaka til folk med psykose. Han har skrevet omkring 20 bøger. Jeg betragter ham som den dygtigste psykiater, jeg nogensinde har mødt. Og hvor hurtigt skal man trappe ud? Det har I hørt om allerede. Og jeg har også sagt, at guidelines er ofte meget uheldige. For eksempel er der en officiel dansk vejledning, der siger, at man skal halvere dosis til at starte med, hvis folk er på et antidepressivt lægemiddel. Det er alt for meget. Typisk så starter man forsigtigt med kun 10%, til nød op til 20%, og så ser man, hvordan det går. Og så kan man diskutere, om man skal øge dosis lidt, hvis man får det for slemt. Der er varierende opfattelser, men ikke nogen god videnskab. Jens Frydenlund, der er voksenpsykiater, som skulle have undervist her, men som ikke kunne komme desværre, han er vældig, vældig god, ligesom Birgit, til at trappe ud af alt muligt, inklusive benzodiazepiner, hvor han har gjort en kæmpe indsats, ligesom Birgit. Han synes ikke, man skal øge dosis. Man skal stå det igennem. Det var i reglen ikke så længe. Og så kan man så tage stilling til, hvornår man næste gang skal sætte dosis ned. Men det er der ikke enighed om. Og som det allerede er sagt, det er en meget, meget individuel proces, som patienten selv skal styre. Det er jo ikke så almindeligt i psykiatrien, at patienten sidder på førersædet, men der advokerer vi i meget, meget stærk grad for, at sådan burde psykiatrien være opbygget. Og det sidste lille skridt er ofte det værste, og det er i særdeles ofte af psykologiske årsager. Der er en, der har prøvet at komme placebo i medicinen til allersidst, og så gik det bedre, end når patienterne pludselig ikke fik medicin længere. Så det er lidt ligesom en sutteklud eller en sut, at man er simpelthen bange for, at nu har jeg fået medicin i så lang tid, det er blevet min identitet, hvad søren sker der, når jeg pludselig holder op, og oven på alt det her kommer så, at mindst halvdelen af patienterne har fået en af de værste løgne i psykiatrien, forklaret af deres psykiater, du er syg, fordi det startede med en kemisk ubalance. Og så er det jo klart, at de også bliver bange for at slippe den sidste lille dosis. Fordi når man har en fejl i hjernen, så skal man da have et eller andet til at rette op på den fejl, ikke sandt? Så det skal vi især hjælpe patienterne med, når de er lige ved at være i mål. Og som Peter Bragan siger, antidepressive, de er farlige at begynde at tage, og de er farlige at stoppe med, og så virker de heller ikke. Så det bedste råd, man kan give, det er overhovedet ikke at tage dem. Efter min opfattelse burde antidepressiva fjernes fra markedet. Store metaanalyser har vist, at den beskedne effekt, man opnår, den er mindre end hvad der er klinisk relevant for patienterne. Og når man spørger patienterne selv, så siger de, de hjælper ikke. I de samme forsøg, hvor psykiaterne påstår, at de hjælper. Og det er vel at mærke forsøg, der er skævvredende, fordi sponsoreret af industrien, og de har ikke været ordentligt blindede, fordi præparaterne giver bivirkninger, og man vil gerne være positiv og rapportere, at det går lidt bedre, når man ved, at man har fået nogle bivirkninger. Så det vil sige, at hvis man kommer et eller andet i placeboen, der også giver nogle bivirkninger, så forsvinder effekten, så kan ikke engang psykiaterne se, at det hjælper. Så det vil jeg godt holde meget fast ved, at antidepressiva har ikke nogen klinisk relevant effekt, men de har særdeles mange klinisk relevante skadevirkninger. Og hvad vores forskning har slået fast sidste efterår, er, at de øger ikke kun risikoen for selvmord hos børn og unge. Det gør de uanset alder. Det publicerede vi to undersøgelser om sidste efterår. Så det er skræbt. Og samtidig er min datter og jeg i færd med at publicere en analyse af det, der hedder CBT, kognitiv adfærdsterapi, i forsøg, hvor det er givet til folk, der kommer ind akut med et selvmordsforsøg. Så trækker man lod til kognitiv adfærdsterapi eller anden form for psykologisk støtte. Det vil sige, at de får altså et eller andet i kontrolgruppen.
De går ikke bare for lud og koldt vand. Og alligevel så kunne vi se, at CBT halverer risikoen for et nyt selvmordsforsøg. Så vi har nogle lægemidler, der øger risikoen for selvmordsforsøg. Vi har psykoterapi, der kan halvere risikoen for selvmordsforsøg. Og det, hvad er det hele samfundet gør? Bruger lægemidler. Det er totalt meningsløst, det der foregår. Det kan jeg ikke sige stærkt nok. Jeg bliver ikke populær alle steder på at sige det, men jeg mener, at jeg har videnskaben i orden for at kunne drage den konklusion. Så har Jens Frydenlund skrevet en del ting, som jeg ikke tror, han har lagt op endnu. Der er en fra Benzo-rådgivningen, der kan fortælle det. Men det er meningen, det skal lægges op på Benzo-rådgivningens hjemmeside. Og jeg har set det, for Jens har sendt det til mig. Og jeg har lavet et lille sammenkog af de gode råd, han giver. Du oplever forskellige bivirkninger under behandlingen. Du oplever, at dit følelsesliv er ændret. Du er ikke længere helt dig selv. Du kan ikke rigtig fungere som tidligere. Du bliver ikke rigtig glad som før, og heller ikke rigtig ked af det som før. Du lever i en osteklokke. Du føler dig træt, uoplagt og energiforladt. Eller nogen bliver euforiske af at tage antidepressiva, det modsatte. Så i gennemsnit får vi ikke noget ud af det. Familien beskriver, at du har forandret dig. Eller også så den glemt, hvordan du var, og så tror den, at sådan er du, under antidepressiv indflydelse. Og hvis du glemmer at tage medicinen, så bliver du dårlig. Det bliver bedre kort efter, at du har taget medicinen igen. Det er abstinensdepressionen. Og så inden man beslutter sig for at stoppe, så skal man være opmærksom på bivirkninger ved fortsat brug. Altså for eksempel ved at kigge på vores abstinensskema. Og man må ikke føle sig socialt presset til at nedtrappe. Det går i reglen dårligt, hvis andre siger til en, at man skal trappe ud. Man skal selv ville det. Og det gælder jo også psykoterapi. Det er meget svært at hjælpe nogen, der ikke selv ønsker at blive hjulpet. De skal selv ville det. Forbered dig grundigt. Find viden om udtrapning af antidepressiv medicin, for eksempel på Benzo-rådgivningens hjemmeside. Søg råd først. Lad ikke online-historier skræmme dig. Eller populistiske ting i politikken eller andre steder om, at antidepressiva har reddet mit liv. Det er simpelthen bare ikke rigtigt. Antidepressiva har slået rigtig mange ihjel, det ved vi. Lyt til læger, psykologer og din egen krop og sind. Og hvis det, du så hører fra din læger, ikke rigtig passer, så lad være med at stole på det. Så det, den er lidt svær, den her, ikke? Og hvis du ikke kan samarbejde med din læge, så bed om en henvisning til en psykolog eller en anden læge, eller opsøg en terapeut med interesse for udtrapning. Og så skal man være klar. Man skal ikke stoppe på et tidspunkt, hvor der er forstyrrende perioder i ens liv, så er det ikke sikkert, det lykkes. Og man skal gennemgå en livsstilsændring. Man skal begynde at forholde sig til sig selv igen, når man ikke er under kemisk indflydelse. Det kan nogle gange være en vanskelig proces. Jeg kommer til at tænke på en, der skulle til Nepal for, som det hed sig, at finde sig selv. Og så sagde min kollega, jeg håber ikke, hun bliver forskrækket, hvis det lykkes. Man skal jo også til at finde sig selv, når man ikke er under kemisk indflydelse. Tal med en anden, der har prøvet at nedtrappe. Det er rigtig, rigtig godt. Og det hedder på engelsk en recovery mentor. De kalder sig også psychiatric survivors. Forstå de mulige abstinenssymptomer, du måske kommer til at opleve. Og forstå, at det er meget sjældent sygdomssymptomer. Ha' planer på plads for at styre dit humør. Det kan jo komme til at svinge meget, som I har set. Ha' noget andet at fokusere på. Oplys andre om dine planer og have støttepersoner omkring dig. Det er meget, meget vigtigt at have rådgivning og støtte fra familie eller en partner eller venner. Og hvorfor det? Fordi mange mennesker kan ikke vurdere sig selv, når de er under kemisk indflydelse. Det er ligesom den person, der har fået for meget at drikke en lørdag aften og er fuldstændig overbevist om, at vedkommende kan køre hjem selv, indtil der er nogen, der hugger nøglerne. Ikke? Når man ændrer sin hjerne, er det jo svært at vurdere sin egen hjerne.
Så derfor skal der være andre, som kan sige, det kan godt være, at du ikke synes, du er blevet irritabel og opfarende, men det synes vi altså. Nu er du nok gået lidt for hurtigt ned i din nedtrapning. Det er bare så vigtigt at have støtte i den her proces. Og må disse mennesker, der hjælper dig, kontakt din læge, hvis der kommer problemer, du ikke selv kan se. Det er jo også vigtigt, at man får tilladelse til det. Det er jo ligesom ham eller hende, der skal køre hjem, påvirket af alkohol. Det klarer vi selv, ikke? Nej, det klarer man ikke selv. Og beslut, hvem du selv vil kontakte, hvis der er problemer. Fortæl om beslutningen, tal med din læge og drøft nedtrapningsmetoden og en plan. Og vær opmærksom på disse abstinenssymptomer, og at depressive symptomer kan vende tilbage, som typisk vil være en abstinensdepression. Vær tålmodig og udholdende. Det er meget, meget vigtigt. Det kan være en virkelig hård proces. Og man skal give sig god tid, og man skal tro på det. Der er et liv på den anden side uden piller. Beslut, hvor hurtigt du vil gøre det, og hvad du kan holde til. Og så kan det være en rigtig god idé at få psykoterapi under nedtrapningen, så man kan blive støttet med alle de tanker og fysiske symptomer, man får. Ja, og så skal man helst nedtrappe med det lægemiddel, man er i behandling med. Det lyder lidt mærkeligt. Man kan jo ikke nedtrappe noget, man ikke er i behandling med. Men der er faktisk folk, der advokerer for, at man skal skifte over på et andet lægemiddel. Altså hvis man nu er på et korttidsvirkende antidepressivt eller benzodiazepin, så advokerer de for, at man skal over på et langtidsvirkende, fordi så er det sådan lidt mildere forløb, ikke? Men så har man jo en fase, hvor man skal give to præparater på en gang, og det er også noget juks. Så jeg vil sige, at det er en rigtig dårlig idé. Tag udgangspunkt i det, patienten får. Og hvis man er i behandling med flere antidepressiva samtidig, det er jo dårlig lægegærning. Det er der mange, der er. Så start med det med den korteste halveringstid først. Og nedtrapningstiden er individuel. Dosissænkning på 10-20 procentpoint. Det vil sige, at man går fra 100 til 90 til 80 til 70 osv. procent af udgangsdosis med 2-4 ugers mellemrum. Det er sådan en typisk nedtrapningsplan. Og den sidste del af nedtrapningen kan tage meget længere tid. Det kan tage 6-18 måneder, som Jens skriver. Undgå helst at øge dosis, hvis abstinenssymptomerne bliver for generende. Det har jeg kommenteret. Der er nogen, der tillader en lille dosisøgning. Forlæng i stedet nedtrapningsintervallet. Og så husker man normalt ikke de fremskridt, man gør under nedtrapningen. For ens hjerne er under kemisk indflydelse. Og man mærker ofte meget sent i forløbet de små forandringer, der er indtrådt. Så her er den psykologiske støtte meget, meget vigtig. Hold ud. Det kan ikke siges ofte nok. Undgå sovemedicin og anden støttemedicin. Man skal ikke erstatte et misbrug med et andet misbrug. Det er ikke god lægegerning, efter min opfattelse. Ja, og vær god ved dig selv. Ha' nogle tabletter i reserve, så du kan stoppe ekstra langsomt måske. Vær opmærksom på, at symptomerne kan komme tilbage når som helst, hvis dosis sænkes for hurtigt. Og du skal ikke være flov over at skulle tage antidepressiv medicin igen, hvis det er nødvendigt. Og du skal ikke føle det som et nederlag, hvis du ikke kan komme ud efter første og anden forsøg. Måske lykkes det tredje gang. Trygge rammer. Undgå stresssituationer. Undgå unødvendige ansvarsopgaver. Skriv dagbog om, hvad du tænker og føler. Og følg abstinenssymptomerne i et skema og dyrk motion. Det er sådan et pudsigt råd. Altså, man diskuterer lidt om motion hjælper på depression. Der er forsøg, der tyder på, at det hjælper. Der er nogen, der mener, at det ikke hjælper. Jeg synes, det tyder mest på, at det hjælper. Men under andre omstændigheder er motion en rigtig god ting, for det afleder tankerne, så man laver noget andet. Og den der fysiske træthed, tror jeg også, kan være god. Bed venner eller personer, som er tæt på dig, om at overvåge dit humør. Det kan være, at de kan se, at man bliver nedtrykt eller irritabel. Og så siger Jens, at abstinenssymptomer faktisk er positivt, fordi ligesom bivirkninger er tegn på, at man har medicin i kroppen, så er abstinenssymptomer tegn på, at medicinen er på vej ud af kroppen. Og lad ikke andre bagatellisere symptomerne. Det kan være hårdt, men hold ud. Og det er almindeligvis tidsbegrænset. Der er dog nogle sjældne tilfælde, hvor det bliver ved i årevis. Efter man har sluppet medicinen, kan man have abstinenssymptomer i mange år efter på psykofarmaka. Så det er virkelig nogle djævelske lægemidler. Virkelig.
Og hvis dit humør bliver værre, eller din angst stiger, så er det ikke altid forkert. Men det er måske ikke det bedste tidspunkt at stoppe behandlingen på. Og så har Jens angivet nogle hyppigheder med angst, der er meget hyppigt, og svimmelhed, livagtige drømme, natlige mareridt, elektriske stød i hovedet, maveproblemer, influenza-lignende symptomer, depression, hovedpine, selvmordstanker, søvnløshed. Ja, så det er selvfølgelig udfordrende med de mest ubehagelige og udfordrende symptomer. Og moderat besværlige, det er så den næste gruppe. Og mindre almindeligt forekommende, depression, selvmordstanker, træthed, hovedpine og kvalme. Når man så er blevet færdig, kan man godt føle sig energiforladt eller flad i et stykke tid bagefter. Det må man ikke blive forskrækket over. Fortsæt med motionen. Få eventuelt psykoterapi for at komme til bunds i problemerne, både nu og måske hvad der engang var. Og være beskæftiget kan forebygge, at en depression kommer tilbage. Det der med bare at sidde derhjemme og kigge ud i luften, det er selvfølgelig ikke nogen god idé. Så det der med at blive sygemeldt, det skal man være meget tilbageholdende med. Hvis man overhovedet kan slæbe sig på arbejde, så er det en fordel. Dit fokus er nu uden for dig selv i modsætning til nedtrapningsprocessen. Nu skal du til at leve normalt igen og erkende, at du ikke har brug for medicin, og være stolt af dig selv, at du er blevet medicinfri. Og hold øje med humøret også efter nedtrapningen. Det kan som sagt tage lang tid, før man er fuldt ud stabiliseret, og man kan vælte, hvis man bliver stresset. Fokuser på det, du har lært, især hvis du har fået psykoterapi. Og så hvis man har lært nogle afspændingsteknikker, mindfulness og alt muligt, så er det godt at fortsætte med det. Og tal med din læge eller psykolog, hvis du er bekymret, og søg råd for andre, der er stoppet. Ja. Så i efteråret, i oktober, var vi 11 mennesker fra 7 lande, der etablerede et nyt institut, der hedder International Institute for Psychiatric Drug Withdrawal. Og nu besluttede vi, at nu var det nok med mange, mange, mange millioner på verdensplan, der er afhængige af psykofarmaka, og man gør meget, meget lidt for at hjælpe folk ud af det, hvorimod man har klinikker til alkoholikere og narkomaner. Nu synes vi, nu er det nok. Så vi oprettede sådan et institut, og der kører et kursus i Göteborg, hvor der kun er adgang for sundhedsprofessionelle. Det kørte i februar, og jeg skal derover sammen med Olga Runzimann, der skal undervise i eftermiddag, og undervise i oktober, hvor anden fase af kursus kører. Vi har så valgt en anden model i København og gør kurset åbent for alle. Og så vil vi lære vores erfaringer og selvfølgelig holde flere kurser og brede det ud til andre lande også. At nu skal der simpelthen ske noget. Og denne hjemmeside i Göteborg hedder extendedroom.org. Det har noget med familieterapi at gøre. Og så er der min egen hjemmeside, Deadly Medicines, hvor jeg vil lægge ting op efterhånden, så der er en nem adgang til information om, hvad man skal gøre. Og så laver vi forskning om det. Anders Sørensen, jeg omtalte før, der er PhD-studerende hos mig, han samler dels den videnskabelige litteratur om, hvad ved vi om nedtrapning. Vi ved ikke ret meget, men Anders har dog fundet noget. Og så trapper vi folk ud i praksis, og skal også lave forskning baseret på det. Hvad er det, de oplever undervejs? Hvad har de fået at vide af fejlinformationer i psykiatrien? Fordi det har folk næsten altid fået noget forkert at vide om psykofarmaka. Det vil vi gerne registrere for at kunne beskrive, hvor galt det er. Så det er nogle af de ting, vi arbejder med i Cochrane Centeret. Ja, det var så det. Så nu er der åbent for spørgsmål. Jeg er sikker på, at I kan se, at det næste lysbillede er sort. Når vi har en præparatgruppe, som flere hundrede tusind danskere er i behandling med, der øger deres risiko for selvmord, så er det under alle omstændigheder en rigtig god idé at prøve at hjælpe folk ud af denne medicin, og så give dem psykoterapi, hvis de er deprimerede. Det nedsætter risikoen for selvmord. Og så siger du, hvad så, hvis det uheldige skulle ske?
at man er i et nedtrapningsforløb, og en patient begår selvmord midt i det hele. Jeg tror, at risikoen er meget, meget lille, fordi patienterne skal selv være motiveret for at trappe sig ud. Og det kan man jo være med til at vurdere, om patienten er stabil nok til den proces. Og folk, jeg kender, der har trappet hundredvis af patienter ud, har aldrig nogensinde oplevet dette meget uheldige, du beskriver. Men det kan selvfølgelig bringe gode folk på forsiden af Ekstrabladet og i TV-nyhederne. Hvad er nu det for noget forfærdeligt noget at trappe et menneske ud, som så går hen og begår selvmord? Det må vi bare være forberedt på, at vi prøver at gøre det, der skal til. Og det er en risiko, man må løbe, hvis man vil hjælpe sine medmennesker. Peter, må jeg komme med en kommentar til det også? Det er selvfølgelig meget alvorligt, det her med selvmord. Jeg vil så bare sige, at i min tid i psykiatrien, de har jeg heldigvis været sparet for at have med ret mange selvmord at gøre. Fuldbyrdede selvmord. Men dem, jeg kan komme i tanke om, de har alle sammen været fuldt medicineret. Så det er jo ikke sådan, at det at være i medicinsk behandling i sig selv beskytter imod selvmord. Ja, og så vil jeg også lige tilføje, at danske psykiatere har jo lavet en undersøgelse, som jeg omtaler i min bog om psykiatri fra 2015, hvor de viser, at psykiatriske patienter, der kommer ind på en psykiatrisk afdeling, de har 44 gange højere selvmordsrisiko, end hvis de ikke kommer ind på en psykiatrisk afdeling og bliver ude i samfundet. Så det, der sker i psykiatrien på en psykiatrisk afdeling, især hvis man bliver udsat for tvang, det øger risikoen for selvmord ganske, ganske voldsomt. Nu er der lige kommet en ny undersøgelse, der viser, at selvmordene i særlig høj grad sker inden for de første 3 måneder efter udskrivelsen. Det tyder jo på, at der er noget, der ikke er, som det burde være i psykiatrien. Journalister er jo en sjov størrelse. Vi kan ikke undvære dem, men vi bliver også nogle gange ærgerlige over, hvad det er for historier, de kommer med. Pressehistorierne tenderer til at skabe et billede af psykofarmaka og psykiatrien, der ikke er korrekt. Det må vi bare modarbejde, alt det vi kan. Ja, forløbet er det foregået sådan helt stilfærdigt, men det er muligt, at vi annoncerer efter nogen, der gerne vil trappes ud på et tidspunkt. Det har vi under overvejelse. Men hvis du kender nogen, der gerne vil trappes ud, så skriv til os i det nordiske Cochrane Center. Og Anders Sørensen, han er jo i dag. Det er jo ikke hemmeligt, hvem du er, Anders. Jeg rejser lige op, Anders. Det er Anders, der tager sig af udtrapningen. Og hvis det bliver svært, at det drejer sig om antipsykotika, så har vi jo Olga Runzimann, som er rigtig dygtig til det, som er psykolog. Så vi har forskellige samarbejdspartnere og søger gode råd hos. Abstinenssymptomerne er også noget underligt noget. Fordi du kan ikke farmakologisk beregne dig frem til, hvornår de kommer. Det tror jeg, Birgit er enig med mig i, og Bertel, den anden farmaceut. At det er bare så individuelt, at du forestiller dig, nu burde der komme nogle abstinenssymptomer, for nu er der ikke så meget i blodet længere. Og det gør der ikke. Og så kan der gå 14 dage, og så kan de komme i fuld flor, måske fordi du bliver stresset, eller der sker nogle andre mærkelige ting for dig. Og det der med, hvor lang tid det så varer, før man bliver psykisk helt sig selv og stabil igen, det er vanvittigt individuelt, og det er der skrevet en del artikler om, hvor man har gjort nogle patientserier op og beskrevet, hvordan det har været, eller enkelte patienter har stillet sig frem i presse og inklusive tv osv. og fortalt om deres personlige historier. Det er også sådan noget, man skal prøve at samle sammen i et forskningsprojekt. Hvor meget vi ved om det, og hvor stort udsvinget er. Men måske det ikke er så vigtigt, for vi ved, at det er individuelt og kan variere kolossalt meget. Den viden, den har vi. Men der er altså folk, der har trappet hundredvis af patienter ud af psykofarmaka, som har forskellige opfattelser af det her. Og Jens Frydenlund, som har taget benzodiazepiner fra
en meget, meget stor gruppe af patienter med skizofreni og lykkedes med det. Han går ikke ind for det. Han siger, at man skal stå fast, holde fast i det. Fordi hvis man nedtrapper langsomt med 10-20% af gangen, så mener han, så kan man godt stå fast og sige, jamen det var måske lige lidt længere, men det er hans opfattelse. Og da der ikke findes videnskabelige undersøgelser, der har sammenlignet den ene metode med den anden, så mangler vi den videnskabelige viden. Så jeg kan kun støtte mig til, at folk, der har forstand på det, de er ikke enige lige på det punkt der. Så selvom du siger, det virker logisk, så er der altså meget i denne verden, især når det drejer sig om psykiatri, der virker logisk, men som alligevel viser sig at være forkert, når man får det undersøgt videnskabeligt. Det har vi set igen og igen og igen. Og jeg bliver også nødt til at sige, at videnskaben tyder meget på, at formentlig alle psykofarmaka kan forårsage irreversible hjerneskader, så din hjerne aldrig bliver den samme igen. Det er jo yderligere en årsag til at være meget tilbageholdende med psykofarmaka i det hele taget. Men det positive er, at langt, langt de fleste kan trappe ud af antidepressiva og komme af med disse skadevirkninger, de har forårsaget. Og der bliver jeg nødt til at sige, at psykiatrien fuldstændig i katastrofal grad har svigtet sin professionelle opgave. Det kan ikke nytte noget, at man kun lærer folk alle mulige diagnoser, som mange af os kunne få, som fører til lægemiddelbehandling, og så ikke lærer folk, hvornår skal man holde op, og hvordan skal man gøre det, når vi oven i købet ved, at det er sandsynligt, at de fleste psykofarmaka kan give permanente hjerneskader. Og det er også derfor, jeg har været med til at skabe en anden forening i Storbritannien, det hedder Council for Evidence-Based Psychiatry, for 2-3 år siden, som er gået i samarbejde med en politisk gruppe i det britiske parlament om at hjælpe folk med afhængighed. I første omgang var det kun morfinlignende præparater og benzodiazepiner, og det fik vi så ændret til, at det også skulle gælde antidepressiva. Og et af argumenterne er, at der skal oprettes en 24-timers telefonlinje. Benzorådgivningen kan man jo ringe til et par timer hver dag, men vi vil have oprettet en telefonlinje i Storbritannien, der er åben hele døgnet. Det skal jo være muligt at ringe midt om natten, når man pludselig bliver desperat. Og hvis man opretter sådan en hjælpelinje, så vil det hurtigt vise sig, at der er behov for meget, meget mere. Så det er det, vi håber på. Der er en positiv udvikling på vej i adskillige lande. Og der er flere og flere, især yngre psykiatere, der er under uddannelse, der er ved at indse, at det nuværende system, det er bare ikke godt. Vi må have lavet noget andet. Der findes mange selvhjælpsgrupper, og i Storbritannien findes der Mind, for eksempel. Det er det, der hedder Sind i Danmark. Men de er nu ret forskellige, tror jeg. De er ret forskellige, ja. I Sinds ledelse er man jo glad for psykofarmaka. Det er man generelt ikke andre steder. Vi ved jo godt, at der er rigtig mange læger, der gør det her rigtigt. Hvis der er nogen af jer, der kender nogle læger, som I er i kontakt med, som arbejder positivt på det her, så vil vi rigtig gerne vide det. Fordi der er faktisk utrolig mange, som efterspørger en læge, som måske de kan skifte til. Ja, tak Birgit. Og op på Deadly Medicines har jeg for kort tid siden lagt sådan en liste op over læger og terapeuter og andre psykologer osv., som vil hjælpe folk med at trappe ud af psykofarmaka. Og det er ikke bare for Danmark, men der er også andre lande på den liste. Den vil jeg meget gerne gøre større. For der er kæmpe behov for folk, der vil hjælpe, og som ved, hvad man skal gøre. Samitinimis, som jeg nævnte før, som er en engelsk børn- og psykiater med i de her netværk, som Peter også snakker om, faktisk har lavet sådan noget på nettet, man kan gå ind og se på, det hedder No Psychiatric Labels. Han mener altså, at diagnoser er mere til skade end til gavn, og jeg er ikke uenig med ham. Ja, det viser forskningen faktisk også, at diagnoserne stigmatiserer. Og den der forklaring om, at man har en kemisk ubalance, den stigmatiserer jo også folk. Det var egentlig tænkt for at hjælpe dem, at det ikke er din skyld, men det gør ondt værre. Det viser forskningen meget tydeligt. Så det skal vi også have taget fat på. Men nu skal vi have gruppediskussionerne, og det ser vi faktisk rigtig frem til, fordi nu vil vi gerne have jer på banen, og så kan I bare sige lige, hvad I har lyst til, i ikke mindre end en time og 10 minutter, indtil der er frokost.
med det.